Let's go, Cats. Gamle! Hej Janus! Sådan er det! Kæmpe sejr! Første runde! Hvad har I sige til taberne? Janus, Mark, Erik og Gus? Langt bagud. Jeg kunne tage ham af. Altså, de mangler lidt finesse og lidt teknik på øvelserne. Det bliver ikke bedre, som runderne går. Det gør vi. Det er det stærkere mål om anden og mister mig. Mental styrke også. Det er faktisk, at man er stærk. Det er smidt og en venstre far. Når keeperen aldrig er med til det her, så er det stærkt.